Det jeg vil prøve at vise her, det er, hvordan man opretter et dokument, der består af flere dele med forskellige formatering. Så vi skal lige bruge noget tekst, som vi kan kopiere en masse gange. Sådan der. Lige en lidt større blok her. Det forestiller vi vores ene del af dokumentet, og så har vi så en anden del af dokumentet her, og en tredje del af dokumentet. Så det vi nu kan forestille os, det er, hvad nu hvis vi vil have den her midterste del her til at være et stykke med spalter, og det vender helt anderledes, og alle mulige andre ting. Det problem, som er beskrevet i spørgsmålet. Så skal vi bruge det, der hedder et sektionsskift. Og der skal vi ind under, layout her, og så kan man indsætte forskellige skift. Så vi sætter os i starten heroppe, så går vi herop i skift, og så tager vi et sektionsskift, der også er et sideskift. Man kan også lave sektionsskift, der bare er undervejs på en side, men vi har brug for et sektionsskift, og der starter en ny sektion på den næste side, sådan der. Så har vi et sektionsskift der, og det samme gør vi jo så i den næste del her, fordi så er dokumentet ligesom delt op. Sektionsskift på den der måde. Og så kan vi stille os i det her afsnit, og så kan vi i princippet gøre, hvad vi har lyst til her. Så vi kan for eksempel gøre det her afsnit til et område, der har 2 spalter. Hvor der kan indsætte lidt mere tekst, så det bliver tydeligt at se, at det fungerer. Så er der 2 spalter i det her. Og hvis vi også vil have retningen til at være anderledes, for eksempel liggende, så kan vi gøre det. Så kan man se, nu det første stykke her, det har den formatering, og det næste stykke har den formatering. Og så kan det også være, at magnerne her er underlige, så vi kan jo gøre magnerne her. Ændre dem. Og det påvirker ikke de andre dele af dokumentet. Vi kan også vi kan lige sætte nogle sidetal ind her. Men hvis vi har almindelige sidetal der i midten, de vil bare køre fortløbende hen over det her. Så det her, det vil ikke på den måde påvirke en indholdsfortegnelse. For eksempel. Så jeg håber, det kan løse problemet. Ikke? Så det er sektionsskift, man indsætter op under layout og skift, sektionsskift, og så kan man, alt hvad man ændrer på layoutet i en bestemt sektion, påvirker ikke layoutet i de andre sektioner. Og nu kan vi lige fjerne de der til sidst. De har ikke nogen funktion andet end at vise, hvad man har gjort. Så for eksempel, at det er et sektionsskift. Så håber det hjælper.